Ja, gruppe 2. Hvad mener Jensen om den moderne verden og dens teknik? Han mener ikke, han er fascineret af teknologien og maskinerne, og han synes, det er smukt, at det kan lade sig gøre at skabe sådan en maskine, og man kan udnytte naturlovene på den måde, som man nu har gjort. Og han betragter det dermed som en sejr. Og i linje 91-98 står der: Der er ikke noget endeligt ved dampmaskinen, kun den naturlov, der gælder ved vanddamp. Rådene, mens den tog sin udvikling, den beregner en sejr ad omvej, men en sejr, de der byggede den, stod ikke stampende stille i idealerne, de bøjede sig for sandhederne. Hvilket også viser, at han er fascineret af, at man kunne bygge den, og at det er gjort på naturlovens præmisser. Ja, og så har vi så nogle semantiske regler, og vi har taget udgangspunkt i maskinerne, fordi at han er meget fascineret af maskinerne, så derfor beskriver han så også rigtig meget de der maskiner. Og vi har så taget stempler, bevægelse, damp, vanddamp, stemmelstang, stålnæller, spænding, glide, Regulatorkugler, tror jeg det står. Ja, og tællapparater. Og det er ligesom de elementer, som beskriver maskinerne her. Så har vi så også taget musik, da han beskriver maskinerne meget musikalsk. Og her har vi for eksempel rytme, takt, dansende takt, toner, takt, tempo, akkorder, syngende og taktsted. Og lyd, ja. Og altså, musik det er ligesom også en form for kunst, og så derfor, og han beskriver også maskinerne som en form for kunst, så ja, derfor har han sat det som musik. Ja, og med hensyn til billedsprog, så bliver der brugt billedsprog en del steder i teksten, og vi har bare lige sådan valgt nogle eksempler. Og et af eksemplerne er, at maskinen står på blanke stålstøtter. Den er ikke udsat for et vakuum på grund af en hallucination. Og med det så mener jeg, at det er ikke en illustration, der er virkelighed. Og et andet eksempel, det kan være, at maskinens stærke lydighed er resultatet af lydighed mod naturen, dens glatte og stumme lyd. Og altså, der har man lidt en besjæling, fordi en maskine kan selvfølgelig ikke lyde. Og andre eksempler på besjælinger, det kan også være just som rumtappen har gjort en omgang, springer et tal ud i en lille rode i tællapparatet, og det der med et tal, det springer ud, det kan det ikke. Ja. Og så skulle vi komme med nogle bemærkelsesværdige ordvalg, og så har vi sådan valgt, at maskinen bliver beskrevet meget på musikalsk vis, altså ligesom at det er meget kunstnerisk. Og et eksempel på det kan være, at der står en vis hede fra maskinen, den gurgler, toner, den er et system af berusende rytme, af dansende takt. Og der kan man se, at det musikalske bliver brugt til at beskrive maskinen, hvorfor maskinen kommer til at fremstå som noget kunstnerisk.